Goddag alle sammen, velkommen til denne her video. I dag skal jeg vise jer alle mine squishies, men der er lidt dårligt lys, så det er lidt ærgerligt. Men jeg skal vise jer alle mine squishies, så jeg vil også gerne lige hurtigt give nogle shoutouts til Nana Maria Jacobsen, elsker katte, og Emily Elve Squishy. Så jeg henter også bare lige den første squishy. Altså, det her kyllingelår, det er gået i stykker, så den er også bare en af dem. Så den er delt i to, så det er næsten 2 squishies. Men så er der jo den her mini, og den kan jeg virkelig godt lide. Næste squishy, det er det her kyllingelår, som der har mistet den der, så jeg lige viste lige før. Den dufter så godt. Det var utroligt så godt den dufter. Jeg er kommet til skade med min fod, som I kan se her. Jeg ved ikke lige om I kan se det, men jeg har i hvert fald kommet til skade, men nu skal jeg bare squishe den her, og den er bare så rising. Okay, næste squishy, det er denne her Cake Puff. Jeg ved godt, der er meget dårligt lys, men det må jeg så undskylde. Men næste, det er denne her Cake Puff, som I kan se. Den er meget slow rising, den her Cake Puff. Au, det gør ondt det der. Min tog. Der er så en masse grønne prikker her. Jeg ved ikke, om I kan se dem. Kan I vist godt lidt nu, ikke? Ja. Næste squishy. Og jeg har også købt en masse flaberer i dag. Men næste, det er det her gebis. Okay, det er meget god, synes jeg. Det er faktisk sådan lidt soft. Den føles lidt ligesom slim. Det kan I godt høre lidt. Jeg kan godt høre, den lyder lidt ligesom slim, ikke? Nå, den kan jeg virkelig godt lide. Men så næste squishy, som jeg finder, det bliver... Så næste squishy, jeg finder, det bliver den her. Det bliver den her hjerne. Og den kan jeg virkelig godt lide. Den er faktisk sådan lidt blød, og så er den også lidt slow rising. Og man kan høre en lyd, hvis I kan høre den. Prøv lige at gøre sådan, I måske kan høre det lidt. Jeg ved ikke, om I kunne høre det, men den kan jeg virkelig også godt lide. Så næste squishy. Okay, så fik jeg så åbenbart den her i hånden. Og den tror jeg, det var den der rev. Den er meget defekt. Prøv at se den, hvor blød den er.
Og slow rising. Han har myggestikket. Nå. Men den er også rigtig god, synes jeg. Så. Næste squishy. Næste, det som jeg fik i hånden, det var det her øje. Den er meget slim i det. Prøv at se, hvor slim den er. Scheisse, den er slow rising. Klar. Okay, næste squishy jeg får i hånden, det er den her. Det bliver den her kageagtige brødkage. Og jeg skal stadig gerne lige nogle stykker. 2 stykker først. Den er rigtig, den har den lidt hård faktisk. Den er ikke så slow rising. Og den er også rigtig god, synes jeg. Den er sat nu. I kan også godt gå ind og følge mig på Snapchat. Jeg hedder Sigurd Holgersen. Eller vist bare Sigurd. Næste squishy. Okay, næste squishy, det bliver denne her. Slags sneglagtig. Den er rigtig god. Hurtigt squisher. Næste squishy bliver denne her. Og det her det er den sidste. Det bliver den her kage. Og den er totalt blød. Se den. Den er altså rigtig blød. Rigtig blød. Det fælder meget. Nej. Det var den video, eller sådan. Jeg finder lige alle mine squishies. Her er de. Lad os tage se. Den her. Denne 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 her. Og denne her. Og denne her. Ja. Det var den video. Alle sammen. Hvis I kunne lide den, så smid et godt like og abonner og skriv i kommentaren. Hej hej.